Altså, en lille kort video her fra HH Powdertech. Vi har brugt lidt af fredagen på at male noget JR motor i en Sparkle Grey i en teksturoverflade. Og vi har selvfølgelig dækket samtlige pakflader og så videre af, således at pakninger og lejer det hele kan monteres bagefter. Så har vi malet noget vandpumpeskjold. Det startede med at være krom, men det har vi fjernet, og så har vi lagt en glans 30 sort på. Og den her lille ting, den passer til. Så har vi malet en stus på siderne i samme glans 30 sort. Ikke helt lovlig stus, må man sige. Og vi har så også malet en Torson Polini arm, også i en Sparkle Grey. Dog er det en glans 30 den her, og så har den fået klar lak, som jeg håber kan gå igennem her på videoen. Det er en rigtig, rigtig fed arm, den her. Og så vores variateskjold, som også var krom, har nu også fået en glans 30 sort. Som I måske kan se, så er det sådan en silkesort, silkemat. Rigtig, rigtig, rigtig fed farve. Jeg håber, I kunne lide videoen, og vi ønsker bare en rigtig, rigtig god weekend herfra. Hej hej!